Du har måske overvejet, hvad der er den rigtige serveringstemperatur for din øl. Der er to ting, der spiller ind der. Det ene er selve øllets temperatur, og det andet er glassets temperatur. Her har jeg taget Holmegårds humleserie med for at illustrere det. Generelt kan man sige, at de lyse og lette øl skal serveres køligere, og de mørke og kraftige og alkoholstærke øl skal serveres varmere for at give den helt rigtige smagsoplevelse. En hvedeøl som Jacobsen Weissbier passer godt i det her glas. Man kan vælge at sætte glasset på køl og på den måde sikre, at det ikke varmer øllet op. Øllet skal serveres ved ca. 5 grader og kan altså serveres direkte fra køleskabet. Den næste øl, jeg har her, er en pilsnerøl, også fra Jacobsen. Den skal være lidt lunere end hvedeølen, skal gerne serveres ved 7 grader, så tager man den ud af køleskabet en halv time inden servering, vil det passe rigtig fint. Den næste øl er en ale, en India Pale Ale, som smager godt af aleglasset, jeg har her. Den skal også ud af køleskabet cirka en halv time inden servering, og så vil den ramme en 7-8 grader, og dermed give god plads for de lækre humlearomaer, som er i øllen. Og endelig har jeg en porter. Nogen kan godt lide den lige fra radiatoren. Det synes jeg er varmt nok. Så når jeg serverer det i det her flotte stoutglas, så lader den typisk være en 10-15 grader, hvilket er 1-2 timer. Den skal være ude af køleskabet inden servering.